Mine damer og herrer, fra Tobakken i Esbjerg. Talkshowet That's Live med Leif Maibo. I aften med Hans Geo Møller, forhenværende tv-journalist. Magikeren Jan Hellesø. Og naturligvis Leif Orkestret. Well, I'm back on top, back on top with you. I'll set the slide, and the spider else than they see. Some people got the cracks, standing on a dream. I won't let it, let it get me down. God's a final world. Og her kommer, tag rigtig godt imod, Leif Maibo. Live-orkestret, velkommen til That's Live. Nu er der været en halv kop kaffe. Det gik galt derude. Jeg kom til at gå ind i en dør, og så smadrede kruset ned, og kaffen sprøjtede ud. Men jeg spildte heldigvis ikke, altså på mig selv. Men mine gæster, de er lige ved at blive tørret og presset derude, så det kan godt være, at der går lidt tid, inden de kommer. Men okay, så jeg er altid lidt uheldig. Det er jeg faktisk. Jeg skulle købe en gave til min kone her. Hun er fødselsdag, så vil jeg købe en gave til hende selvfølgelig. Det gør man jo, når man får besked på det. Og så jeg gik ind i en antikvitetsforretning. Hun er jo ikke helt ung mere. Okay. Nå, nu får jeg teksten, når jeg kommer hjem. Nå, skidt nu med det. Og jeg åbner døren, bang, ind i antikvitetsforretningen, og der står jo altid det stablet op, og det står. Så jeg smækkede døren op i en 1,5 meter høj Ming-vase fra Kina, som væltede og smadres i 1,000 stykker. Og ejeren, han så fuldstændig vild ud. Kom styrt ned og sagde, undskyld. Er du klar over, sagde han? Den vase er 1800 år gammel. Og gudskelov, sagde jeg. Jeg troede, det var ny. That's live! Det er et orkester i rivende udvikling. Og nu tror I selvfølgelig, at vi skal snakke alder, og det skal vi sådan set ikke. Selvom vi skal hilse på... Vi skal simpelthen hilse på Gorm. Ikke Gorm den gamle, men Gorm, som vi kender fra tv. Han hedder jo Hans Geo Møller, men han kommer her. Gorm, mine damer og herrer. Goddag, Gorm. Velkommen. Værsgo. Ja, så sagde jeg Gorm den gamle og sådan noget. Det er jo noget værre noget, og det er noget pjat. Og jeg skal ikke genere dig, når du er min gæst og sådan noget. Det må du gerne. Nej, jeg kunne ikke drømme om. Jo, da er jeg dødnervøs. Jamen nervøs? Det er meget nemmere at være der. Hvordan er det at være? Det er jo helt absurd, at jeg sidder her og interviewer dig. Du skulle have siddet her. Du har lavet millioner af de her shows her i virkeligheden. Fordi du er jo sådan set en af... Altså, jeg vil ikke sige grundlæggende her talkshow i Danmark, det ved jeg ikke. Men I lavede dig og Gregers. Ja. I lavede simpelthen noget revolutionerende nyt, nemlig lørdagskanalen. Det hedder først Kanal 22, som så blev til lørdagskanalen. Ja. Det var jo helt enestående nyt, var det ikke det? Jo. Det var en sammenblanding af journalistik og underholdning, som man på det tidspunkt i hvert fald slet ikke kunne lide. Seerne var vilde med det. Vi havde 3 millioner seere. Men alle vores kolleger, alle vores chefer, alle anmeldere synes, det var dårligt. Er det rigtigt? Ja. Nå, gud, jeg troede... Ja, det er dumt, Gorm. Jeg tror det var en succes fra starten. Nej. Og det kom sådan i 6 gange. Ja. Sendte vi, og så var der en pause, så kom. Og hver gang så sagde, denne gang var det virkelig dårligt. Sidste gang, der var det godt. Nej. Jamen, det er mærkeligt. Sådan noget. Da Matador startede, blev det havlet ned. Ja. Det gjorde det altså. Men sådan er det. Sådan er det. Det er mærkeligt. Når man laver tingene på en ny måde, så må man risikere det. Og det var først og fremmest jo sjovt. Det, der kan ærge mig, det er, at der ikke er nogen, der i dag får lov til at lave sådan noget, fordi man køber koncepter, som det hedder, fra udlandet. Yeah. Så alting skal være ens. Yeah. Der er ingen, der tør i medieverdenen mere, fordi det er blevet kommercialiseret. Ja, og vi tager bare det sikre, ikke også? Det var en succes i England eller i USA eller et andet sted. Ja. Den serie kører vi, laver den om til dansk, men det er det samme. Ja. Gorm, du har været på Danmarks Radio i mange år, så var du lige smut på TV3, og så Danmarks Radio igen, og lavede sidste, hvornår var det nu, det var, og det var fantastisk, og du blev du den mest populære, eller næst mest populære, eller et eller andet? Ja, BT lavede en undersøgelse, hvor jeg var den næst mest populære efter Jes Dorph. Ja.
Og derfor blev jeg så fyret. Ja, det er jo nemlig det. Det er jo fuldstændig ulogisk. Nej, det er ikke derfor. Nej, men det var sammenfald, ikke sandt? Du var lige blevet kåret, og bedst, eller samme dag får du at vide, at nu skal vi ikke bruge dig mere. Når man har en vis alder, og jeg var blevet 60 på det tidspunkt, så er det ikke så godt mere. Det er det grå guld, jo. Ja, nej, det dur ikke i medierne. Der er ikke meget godt. Til det. Nej. Men det dur ikke. Nej. Og det mener du da ikke, det ikke dur. Nej, men altså, jeg laver så meget andet, og har lavet så meget andet, undervist i kommunikation, og jeg bruger også min tid på en hjælpeorganisation, der hedder CARE. Og, ja. Så, men det er jo modsat mange andre lande, hvor man siger, genkendeligheden er vigtig, den skal vi altså bevare, men sådan er det ikke herhjemme, og så er det ikke sådan herhjemme. Ja. Jamen det, jeg synes, det er underligt. Jeg synes, det er lidt mærkeligt, at man smider altså, guld på gaden næsten. Ikke også? Og den viden, du har, den erfaring, du har, nu er han for gammel, vi kan ikke bruge ham på tv længere. Og, jeg kan ikke forstå, at man gør det ved en sønderjyde. Nej, det er det værste. For du er jo fra Als, ikke sandt? Ja, fra Tandslet. Tandslet, ja. Der er ikke så mange, der kender Tandslet, men... Der er øve og næge Tandslet. Er det det? Ja. Nå ja, for det Tandslet er... Den er meget, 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 meget lang. Det er en utrolig lang by. Jeg har boet lige ved siden af i Lys Erbil, som også er en lang gade. Ja. Men Tandslets hovedgade. Ja. Hovedgade, der er kun én. Over Tandslet, nedre Tandslet. Der er noget historie om den der. Der var en station faktisk i hver by. Jeg kørte. Altså jernbanestation? Ja. Og der var så også en postmester på det tidspunkt. Og en af dem var Frode Christoffersens far. Det er rigtigt, Frode Christoffersen, som jo også er tv-journalist og så videre. Ja, som var i Bonn og i Malmø. Og så videre. Ja. Som bor i Aftenrå. Han bor i Aftenrå, da. Og Frode har fortalt mig en historie om, at der kom Peter Hansen, den store gårdejer, ind til hans far der og sagde, jeg kunne godt tænke mig at tage en tur til Peking. Ja, men det er jo lidt svært at udstede billet her i over Tandslet til Peking. Du kan få en til Sønderborg. Ja, det er et stykke af vejen. Og så i Sønderborg, der skete det samme. Der kunne han få en til Hamburg, og i Hamburg, der kunne han få en til Moskva, som det hed på det tidspunkt. Ja. Nu hedder det jo Moskva. Ja. Og så kom han langt om længe til Peking, og der er han det sjovt års tid, og så skulle han hjem igen. Ja. Og så gik han ind på billetkontoret i Peking, og så sagde han, jeg vil gerne have en billet til Tandslet. Ja. Så sagde hun, skal det være over eller neder? Ej, det er godt. Ja. Jamen, det er skønt, Gorm. Du har oplevet mig på tv. Det kan vi blive enige om. Ja. Den bedste oplevelse. Jamen, altså, jeg har været så heldig i alle de mange, mange år, at stort set hver eneste dag har været den bedste. Mm. Og jeg har den grundindstilling, at det, vi laver, og det, vi får muligheden for at lave, der skal vi principielt stå op hver morgen og sige, hvor er det en vidunderlig dag i dag, og det er den bedste dag i mit liv. Og det tror jeg, at det lyder frelst, men det er det ikke. Fordi der, i løbet af dagen skal der nok være nogen, der spænder ben og sådan noget og ødelægger det. Wow, Men så hvis man ikke starter deroppe, så ender det jo helt galt. Ja. Men jeg har lavet så mange forskellige ting, og det var den gang, hvor man kunne sprede sig over alt. Mm. Jeg har jo gjort det, som man ikke skulle, nemlig være ekspert i ikke at være ekspert, kan man sige. Så jeg har lavet sport, og jeg har lavet nyheder, og jeg har lavet ungdomsprogrammer og så videre. Quiz. Ja, jeg opfandt faktisk, hvornår var det nu, du var. Ja. Og jeg lavede den, og jeg har undervist en masse, så det er enormt svært at sige, men... Der var en enkelt oplevelse, som måske står lidt klarere end de andre. Ja. Og det var, da jeg mødte Nelson Mandela i Sydafrika. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg var med derværende statsminister Nyrup dernede. Ja. Og det var en fantastisk oplevelse. Og jeg interviewede jo et Nyrup nede for hans fangevindue og sådan noget. Ikke? Ja. Det er jo sådan en person, som man kunne håbe, der var nogle flere af. Ja. Tak fordi du gad komme og fortælle os lidt. Ha' det rigtig godt, og hyg dig med alle dine mange gøremål. Tak skal du have. Moin Gorm. Ja, og vi skal til aftenens underholdningsindslag. Det er ikke sådan et musikalsk indslag. Vi skal over i tryllemagiens verden. Vi skal møde den ene halvdel af Star Magic, dem har vi mødt mange gange i mange sammenhænge, også hvis man rejser til Las Vegas, men vi også mødt dem i Danmark. Det var dem, der på et tidspunkt forudsagde ugens lottotal, og dem kender jeg. Ikke tallene, men Star Magic. Den ene står her nu, det er Jan Hellesø, og du ville lave noget for os. Tusind, jamen det kunne jeg rigtig, rigtig godt tænke mig. Hvor ser I simpelthen fantastisk ud, og ja, jeg er nervøs. Jeg er faktisk rigtig, rigtig nervøs, så jeg tænkte på, hvis det ville du faktisk lette mig utrolig meget, hvis vi lige tog slutningen. Til først. Er det okay med jer?
Det var sådan et spørgsmål. Er det okay med jer? Ja. Åh, det er fantastisk, ved du hvad? Så bare give den gas derovre. Tusind tak for i aften, mine damer og herrer. Det var en fornøjelse at optræde for jer. Her har vi det valgte kors, og rebet er helt igen. Tusind tak. Tusind tak. Ja, det gik jo godt. Det må jeg sige, det gik. Det var flot. Er det noget stærk kaffe, du har der? Den er god. Er den god? Ja. Det var godt nok. Ja. Det var godt at forestå det. Ja. Ja, den er... Den er ikke så god i dag. Leif, er du nogensinde blevet snørret? Ja, altså, jeg snører mine sko hver dag, men det er ikke det, du mener, vel? Jamen, jeg tænker på mere med smykker og så videre. Er der nogen af jer, der er blevet snørret med at købe smykker og sådan noget? Nej, det er jeg nu ikke sådan lige. Må jeg låne en fingerring hernede af jer? Skal vi se? Jeg tror nemlig ikke selv, jeg har nogen med. Må jeg låne den af dig? Hvad hedder du? Elima. Elima? Ja. Fedt. Sådan der. Elima, det er godt nok en smuk ring, I har her. Du har her. Du skal ikke være sikker på at få den igen. Nej, men jeg kan se... Jeg kan se her, der er en indgravering i. Kellogg's Cornflakes. Jeg ved ikke, den er i hvert fald flot, den. Men jeg har fundet en metode på, hvordan man kan... nu har jeg et stykke papir. Jeg har fundet en metode på, hvordan man kan ligesom tjekke, at det også er en rigtig ring. Okay. Og hvis man tager den ind i sådan et stykke papir her... jeg ved godt, det lyder fjollet. Men hvis man tager den her og nuller den lidt, ja, og lige varmer den, så kan man nemlig se, hvis den bliver varm, så er det rigtigt. Nej, så er det faktisk falsk. Undskyld, det var min forfælde. Så er det falsk. Det er super. Jeg skal lige tænke mig om her. Jeg køber nemlig mange falske smykker, det derfor. Og hvis den bliver kold, så er det ægte. Så skal du bare være glad. Vi prøver stille og roligt. Jeg skal nok lade være med at gøre alt for meget. Jeg sagde det. Ja, okay. Det er godt nok ked af, der blev du snørret. Så er den ring væk. Du har ikke et ur, vi kan prøve med? Noget. Nej, ved du hvad, du er rent faktisk blevet snørret på en lidt anden måde, fordi at hernede på mit snørrebånd, der er der en ring. Prøv at se her. Der har jeg har bare sæt benene op på mit bordkammer. Jamen, ved du hvad, det er sådan et fantastisk show, du har her. Her har jeg en ring på den her snørrebånd her. Er det din ring? Vil du lige bekræfte over for Leif og undertegnet, at det er din ring? Er det det? Ja. Et højt, vil? Ja? Fantastisk. Ej. Ja. Leif. Ja. Hyggeligt. Ja, det synes du ikke det? Jo, det er super hyggeligt. Det kunne jeg da godt vende mig til her. Hva? Lige siden jeg har mit ur endnu. Jo. Ja. men du har ikke halskæden, du har på, det kan jeg godt se. Nej, halskæden, den er væk, ja. Og tangendrengen, den har også snuppet. Den har du også, ja. Men der var ikke noget i alligevel, så det var sådan set ligegyldigt. Jeg tog en gang et par stykker silkesørklæder og stoppede ned. Det er sådan et trick, vi laver, når vi er ude. Ja. Firmafrokoster, der er godt gang i den og så videre. Og så tager man så de her to tørklæder og binder en knude på dem, stopper dem lige ned i buksekanten ved en dame, man har oppe på scenen. Og så hiver man den op, og så er der et par trusser imellem, og det giver altid grin. Ja, det er klart. Ja. Så den her ene gang, så står hun iskoldt og kigger på mig og Anders. Så siger hun, ja, man kan jo ikke stjæle noget, man ikke har. Så lavede vi ikke det trick. Så var det slut. Det er ligesom hende, der går til lægen og siger, har jeg glemt min trusser her, da jeg var til undersøgelse? Nej, siger lægen. Nå, så må du vel tage lægen. Nå, det er dig, der har det jo her. Nej, det er fantastisk. Jeg har jo altid set dig, da jeg var lille også, og var inde at se Sønderborg. Så mange år har jeg vel ikke været i gang. Jamen altså, nu er jeg jo heller ikke særlig gammel, så... Jeg gik faktisk rundt hjemme i stuen og legede Torleif. Det kan jeg huske. Det synes jeg var dejligt, ja. Men må vi sige tak? Hvis du synes, så vil jeg da gerne sige. Så tak, mine damer. Tak til Jan Hellesø. Star Magic, den ene halvdel. Ja. Vi ser dem igen og igen. Tusind tak. Vi skal til at slutte. Tak for i aften. That's Life. That's what all people say. That in April got shut down, babe.